Min mærkesag, det er nok det, jeg kalder inklusion. Inklusion er en af de vigtigste ting, hvis man skal fungere, eller komme til at fungere i samfundet. Når man føler sig inkluderet i samfundet, så føler man et ansvar for samfundet. Man gør noget, fordi man hører til. Det er ens samfund. Det er mennesker, som man bor og agerer sammen med. Man bliver en del, og det er en god fornemmelse. Den hjælper faktisk også til at fremkalde de ressourcer, som ligger i en. Det er i hvert fald det, jeg har oplevet. Og jeg synes, at det er noget, som vi virkelig skal arbejde videre med. Adele er født på en af verdens smukkeste øer, Jamaica. Hun er opvokset og har gået i skole i England, og det var en tilfældighed, der bragte hende til Danmark i 1974. Jeg tog til Danmark på ferie, og jeg skulle være her i 14 dage. Og nu har jeg boet her i snart 40 år, og jeg har ikke nogen tanker om at rejse nogen sted. Jeg har boet i Alken siden 2001. Jeg flyttede hertil efter min mand, overlæge Svendborg, han døde. Det er en virkelig gave at få Adele som nabo, fordi hun er så hjertevarm og meget hjælpsom. Og vi kunne ikke ønske os nogen bedre nabo. Hun har også det, at hvis der sker et eller andet i den lille by, så er hun med til at gribe bolden, og så laver vi kvindefest eller julemarked, eller hvad det nu kan være. Og det er jo en stor gave at have. Jeg er uddannet sygeplejerske og socialantropolog. Og begge uddannelser forsøger jeg at kombinere til dagligt i mit firma, Access the Energy. For eksempel underviser jeg indvandrerkvinder, der er interesseret i at arbejde inden for sundhedsvæsenet. Jeg er rigtig, rigtig glad for at sidde på kontor med Adele. Hun spreder godt humør og glæde og god energi. Hun har en masse holdninger, som hun står ved, og det er også rigtig, rigtig fedt, så hun giver noget modspil til sine omgivelser. Hvis man har det er en undermiddel, det kan man godt sige. Jeg er mor, jeg er kvinde, jeg er medborger, jeg er virksomhedsejer, blandt andet. Jeg kan tilføre utraditionelle løsninger på de problemer, som byrådet eventuelt har. Jeg tænker og agerer anderledes end mange af de mennesker, som i dag sidder i byrådet. Kom godt hjem. Tak. Ja, tak. Og held og lykke. Jo, tak. Tak til jer. Ja, jeg skal være politiker. Held og lykke. Tak, det håber jeg. Hej. Adele, hun skal i byrådet, fordi hun er en usædvanlig kvinde, der har sine meningers mod, og hun tør også at udtrykke den, og det vil hun også gøre i byrådet. Så hun vil tilføre byrådet nogle helt andre kvaliteter og værdier, og hun har en helt anderledes baggrund end mange andre byrådsmedlemmer. Så lige netop Adele vil være helt fantastisk at få ind i byrådet.